Næstved, han hed Evald Nielsen, og han fortalte, at han ikke ville fortsætte i civilforsvaret. For det var aldrig til at vide, hvor man blev forflyttet hen. Der var jo kaserner over hele landet. Så han havde tænkt sig at søge ind til Københavns Brandvæsen, og den idé var jeg med på. Så vi søgte sammen i november 1961, helt uvidende om, at næsten 900 andre også havde fået den idé. Vi blev dog kaldt ind til prøve blandt 120 andre på Enghavevejens brandstation. Den 1. april 1962 blev jeg ansat som brandmand nummer 109 ved Københavns Brandvæsen. De første tre uger gik med uddannelse. Vi lærte om brandslukning, som jeg jo godt vidste lidt til i forvejen, og vi fik uddannelse som ambulancechauffør og hjælpere. Det var en læge, der underviste os på det område, men i stedet for at forklare de forskellige organers funktion ved hjælp af plancher og tørre lærebøger, så kørte han om morgenen ind til kødbyen og hentede lunger og hjerter fra de slagtede grise, som vi så kunne se med egen øjnene, hvordan tingene så ud. Så meget forskel er der nemlig heller ikke imellem svin og mennesker, heller ikke på det område. Endelig var det mere teoretiske ved at være overstået. Vi havde også været både i ild og røg i øvelsestårnet og kravlet op udvendigt ved hjælp af krybestiger og lært at fire os ned igen fra 5. sal ved hjælp af redningslinen. Og ikke mindst at lægge slanger ud med lynets hast fra sprøjten til brandstedet. Nu skulle den rigtige vagttjeneste til at begynde. Nu skulle vi ud og æde ild og røg. I den forbindelse her vil det føre alt for vidt, hvis jeg begyndte at fortælle om bare nogle få af de oplevelser, jeg har været ude for i de 30 år, jeg har været ved brandvæsenet. Kun kan jeg sige, at mine forventninger i høj grad er blevet indfriet. Jeg har ved hjælp af min uddannelse, erfaring og det materiel, vi har til rådighed, været med til at redde liv og spare for lidelser i et omfang, som andre kun sjældent får mulighed for. Det er i højeste grad tilfredsstillende at kunne række en hjælpende hånd til et nødstedt menneske, og det er faktisk kun i yderst sjældne tilfælde, at man gør det med en smule risiko for sit eget skind. Jeg har kun en eneste gang set livsfaren virkelig i øjnene, og det var endda ikke ved Københavns Brandvæsen, men under et ophold som brandinspektør på Thulebasen i Grønland, og det vil jeg godt have lov til at fortælle lige kort om. En dag i 1966 fik jeg mulighed for at få en lejlighed i Tostrup i et nyt byggeri i Brings Have ved Skolevej. Jeg flyttede hjemmefra, uden hverken at være forlovet eller noget i den retning. Jeg havde imidlertid ikke mere end lige fået indrettet mig i min nye lejlighed, da jeg faldt over en annonce i Politikken, at man søgte brandmænd til Grønland. Ikke mere end 14 dage efter havde jeg fået en stilling på den amerikanske luftbase i Thule. Jobbet bestod i at overtage lufthavnsbrandvæsenet i det nordlige Grønland efter de militære brandfolk. Nu ville man have dem hjem igen, de havde gået op igennem længere tid, og det var en periode, hvor Vietnamkrigen krævede ret store ressourcer, og Air Force ville altså på den måde privatisere dette her brandvæsen. Efter 2 måneder ville vi blive udsat for en slags prøve, så ledende militærfolk kunne konstatere, om vi kunne løse opgaven. Den prøve var der nu ingen af os, der var nervøse for. Vi havde jo næsten alle sammen en professionel baggrund fra Falk, Civilforsvar eller Brandvæsen i Danmark, og havde allerede kunnet konstatere, at vi på mange områder faktisk var bedre end de amerikanere, som vi skulle afløse. Den dag prøven skulle finde sted, var jeg kommanderende på stationen. Den egentlige indsatsleder havde en fridag, og selve opgaven, vi skulle sættes på, bestod i at slukke en ganske almindelig bygningsbrand i et nedlagt kafeteria i en ældre forladt bydel på basen. Det hele skulle foregå kl. 3 om eftermiddagen, så vi kørte i god tid ned til bygningen, for at få lejlighed til at rekognoscere en smule og lægge lidt taktik. Vores brandbiler blev opmarcheret et stykke fra bygningen, som jo altså ikke var noget brandsted endnu, og jeg gik ned for at se, hvordan vi bedst kunne lægge slanger ud og trække strålerør ind til et angreb. Foran det ret store hus holdt en tankvogn med flybrændstof, og chaufføren havde af vores chef fået besked på at overpøse huset indvendigt, så det rigtigt kunne komme blus på. Da jeg gik inden for at se, hvor meget der allerede lå på gulvet, bad jeg ham om at holde inde og pakke vognen og køre langt væk af hensyn til brandfaren. Nu gik jeg ind i huset, der ville være omkring 250 kvadratmeter stort, og faktisk kun bestod af 2 store rum og et køkken. Jeg fandt køkkendøren, hvor vi kunne få strålerør ind, ligesom jeg også kunne få et ind af selve hoveddøren. Jeg stod og tænkte nogle sekunder på alt det inventar, der stadigvæk var i rummene i form af rustfri stålbuer, vandhaner og meget, meget mere, og så jeg pludselig, at det ene af de store rum var åbent ud til det fri. Der var taget et bygningselement ud, ved sagtens fordi man trods alt havde fjernet noget af inventaret af den vej. Her kan vi også få en slange ind, tænkte jeg,
og havde nu hele planen klar. Jeg besluttede mig til at hoppe ud af hullet i huset, selvom der var godt en meter ned til jorden. Og så ville jeg gå op til mandskabet og fordele opgaverne, så de var klar om de 10 minutter, der var til klokken var 3. Jeg var kommet cirka 10 meter væk fra huset, da der lød et enormt tordenbrag, efterfulgt af lufttryk, der fik mig til at falde fuldstændig forover. Jeg tabte både hjelmen og den fine skadestedsradio, som jeg var udstyret med. Jeg fik samlet mig sammen igen og så hele huset brænde ud af alle vinduer og døre. Der var ikke sket mig noget, bortset fra, at jeg ville have fået et chok. Jeg tænkte nemlig ikke så meget mere på ildebranden, men kun på at komme op til de fine herrer og vores brandchef, for at fortælle ham, hvad jeg i øvrigt mente om dem alle sammen, og deres brud på aftalen osv. osv. Jeg løb rundt om huset og fik faktisk et nyt chok. For lige imod mig løb tankvognschaufføren med tøjet brændende, i hvert fald den nederste del, bukser og jakke. Flere var efter ham, og det lykkedes os sammen at få ham standset og få slynget et par jakker over ham, sådan så at forbrændingen ikke blev så slem. Faktisk havde jeg næsten ingen forbrændinger fået på grund af det meget tøj, som havde på. Men jeg havde bestemt mig til at få fat i brandchefen, så jeg fortsatte det sidste stykke halvløbende op til forsamlingen, og pludselig hørte jeg chefen råbe igennem røgen, "Tankvognen, Nielsen! Tankvognen, Nielsen!" Og gennem øjenkrogen så jeg pludselig, at tankvognen stadigvæk holdt på akkurat samme plads lige foran bygningen, med slangen stikkende som en rottehale eller en lunde til en kæmpe bombe bagud. Hvad der skete de næste få sekunder, er jeg dårligt klar over, men pludselig sad jeg oppe i tankvognens førerhus og mærkede ligefrem varmen gennem sideruden fra branden. Jeg prøvede for vognen startet og kørt væk, men på grund af ukendskab til automatgearet og min forvirring, ville det ikke lykkes trods talrige forsøg. Med et begyndte vognen at køre af sig selv, og jeg styrede den så godt jeg kunne ned ad en jævn skråning. Da den endelig stod stille, var vi ca. 400 meter væk fra ildebranden, i betryggende afstand kan man sige, og jeg steg rystende og slatten som karklod ud af førerhuset, og fik først nu set, at lige bagved kofanger mod kofanger holdt en af mine egne brandbiler med en resolut chauffør, der havde set problemerne og var kommet mig til hjælp ved simpelthen at skubbe på. De andre vogne og brandmændene i dem var i fuld gang med at slukke huset, uden at have fået en eneste ordre. De havde lagt slanger ind lige, hvor jeg havde tænkt det, og der var ikke nogen af de tilstedeværende, der havde nogen bemærkninger til vores fortsatte tilstedeværelse som brandmænd på Thulebasen. Tilbage stod mysteriet. Hvorfor var der blevet tændt, eller var eksplosionen startet ved en tilfældighed? Svaret fik vi over en kop øl på brandstationen en time efter. Det var simpelthen en af mine egne københavnske kollegaer, som af vandvarer havde prøvet sin lighter af lige bag ved tankvognen. Lige netop der, hvor dampene fra flybrændstoffet havde den rigtige blanding med luften. Vi havde aldrig været ude for noget i den retning før. Man skulle altid stå længe og fedte med en klud på en stang, før man overhovedet fik fat eller fik fænget det der petroleumsagtige brændstof, som det hovedsageligt bestod af. Med chok over at være lige ved at være blevet godt stegt, blev hurtigt overvundet. Men min kollega, der havde tændt lighteren, havde det meget værre. Han var simpelthen forsvundet, næsten på knaldet, i den tro, at jeg endnu var i huset. Først nogle timer efter blev vi klar over, at han måtte have gemt sig i en slags skræk over, hvad der var sket. Først klokken 10 om aftenen ringede han op på stationen for at høre, hvordan sagerne stod. Jeg ved ikke rigtigt, hvor lettet han har været, og vi har faktisk aldrig for alvor senere snakket om begivenheden. Efter et lille års tid på basen vendte jeg tilbage til brandvæsenet i København. Jeg var på en måde blevet forlovet, mens jeg var på Grønland med min nuværende kone. Samme efterår blev vi gift. Vi boede et stykke tid i Tostrup, og købte så et lille hus i Torslund i 1968, næsten samtidig med, at vi fik vores ældste søn, Søren. Samtidig fik jeg en uddannelse på Københavnsegnens Alarmcentral 3x0, som også er en del af Københavns brandvæsens arbejde. Jeg begyndte også som røgdykker, en tjeneste jeg bestred i cirka 10 år. I dag er jeg vagtleder på alarmcentralen, som jeg nu har fået nummeret 112. Vi er ved at nærme os afslutningen. Jeg håber, I stadigvæk lige kan klare en lille smule om, hvordan er vi egentlig bare sad med at stifte Lokalhistorisk Forening. Men allerførst vil jeg fortælle en lille smule om Torslund Bylav. Landsbyen Torslund, som vi nu var kommet til at bo i, havde i mange år haft vandledning fra Torsbro Vandværk, som jo er en del af Københavns vandforsyning. Årsagen var, at de nye boringer og dermed også oppumpningen af vand til storbyen
havde forringet Thorsundbeboernes muligheder for at have deres egen vandforsyning. Før i tiden havde byen været rigeligt forsynet med flere naturlige kilder, men alt det forsvandt omkring 1910. Så blev byen forsynet med en vandledning og en forbindelse til Thorsbro Vandværk. Vandet blev leveret til en særpris, og pengene krævet op af en bestyrelse, hvis kasserer i de mange sidste år var Hans Hansen på Pilegården. Foruden den beskedne betaling til Københavns Vandforsyning, gik der efterhånden flere og flere midler til at reparere på de alt for møre og rustne vandledninger. Et år var det særligt galt, og der var lige ved at være lavvande i kassen. Men det problem klarede den effektive kasserer udmærket. Han sendte blot sin kone Jenny ud med kvartalsregningerne den femte gang det pågældende år, og det var der ikke en eneste, der opdagede, før regnskabet blev forelagt for den noget undrende generalforsamling. Næste år var problemet ikke blevet mindre, og det havde nok været nødvendigt at opkræve et 6. kvartal, men nu blev der taget beslutning om at lade kommunen overtage vandforsyningen, i det viste sig, at med en ny tæt vandledning vil vi spare så meget vand, at det i realiteten ikke ville blive særlig meget dyrere. På den baggrund ophørte foreningen Thorslunde Vandforsyning at eksistere. Men der var faktisk et lille problem, der skulle løses først. For foreningen havde en lille formue på en 10-12.000 kroner i kassen, og den skulle fordeles eller lignende. Derfor blev Thorslunde Bylav stiftet på resterne, og midlerne overført fra vandforsyningen. Viggo Henriksen blev oldermand og var nede på kommunekontoret for at præsentere den nye bylav, der jo nærmest skulle fungere som en slags grundejerforening for landsbyen. På det møde blev han spurgt af borgmester Per Madsen, om der ikke var nogen i Thorslunde, der ville prøve på at være med til at samle noget lokalhistorie op, inden det blev for sent. Blandt andet drejede det sig om en opsamling af erindringer fra ældre beboere på bånd. Viggo Henriksen tænkte sig lidt om, og fik så den idé, at det muligvis var noget, jeg havde lyst til. Jeg havde jo så mange fridage og tid til at tage rundt til de gamle og få dem til at fortælle. På derefter fik jeg den besked fra Viggo, og var faktisk en lille smule tilbageholdende, for lige på det tidspunkt havde vi nok at gøre med at lægge nyt tag på huset i Thorslunde og installere elvarme. Så jeg sagde, at det først ville blive senere, men jeg nok skulle prøve. Ugen efter bankede det på døren en eftermiddag, hvor vi gik og rodede med ledninger og meget mere. Og hvem stod udenfor med en båndoptager? Per Madsen. For han havde jo hørt, at jeg gerne ville gå i gang med opgaven, og det gjorde jeg så efter et lille stykke tid, i det jeg startede med min farfar, da jeg havde nok at fortælle fra sit brogede liv. Senere fik jeg selv en plads i bylavets bestyrelse i nogle år, for til sidst selv at blive valgt som oldermand. Nogenlunde samtidig havde kulturelt udvalg i Ishøj Kommune under formandskabet Leif Grundsø taget nogle lignende initiativer. Ernst Thursø fra Fredensborg Bibliotek og Arkiv havde blandt andet været på det gamle kommunekontor og holdt foredrag om, hvordan man bar sig ad med at oprette et lokalhistorisk arkiv og eventuelt stifte en lokalhistorisk forening. Baggrunden var blandt andet, at der fra Ministeriet for Kulturelle Anliggender var kommet et cirkulære, der pegede på de opgaver, der for den enkelte kommune lå i at bevare så meget af den lokale historie som muligt. Disse orienteringsmøder havde jeg ikke været opmærksom på, og havde derfor ikke deltaget i dem. Imidlertid blev jeg klar over, at der var indkaldt til en slags opklarende møde på det nye bibliotek på Vejlebrovej 100. Og jeg mødte op for at fortælle, at Thorslunde Bylav på en måde allerede var gået i gang i det små. Jeg husker ikke, hvor mange vi var den aften, men mere end 20-25 stykker tror jeg ikke, det var. Der blev nedsat en gruppe, bestående af Harry Espensen fra Ishøj Stationsvej, Karl Johan Pedersen og Lokesvej, i øvrigt min gamle klasselærer, Lille Larsen på Solvej, Astrid Christensen, Trangilde Bygade, Ole Sten Jørgensen, Pilemølle og Poul Jamrat, Trangilde Strandvej og mig selv. Vi blev enige om at mødes igen kort tid efter, og til det møde havde jeg et forslag til en vedtægt klar, som efter at være blevet bearbejdet i gruppen, blev godkendt. Uden de store ændringer har jeg kunnet konstatere, at det faktisk er den samme vedtægt, som foreningen har i dag. Thorslunde Ishøj Lokalhistoriske Forening blev så stiftet den 10. april 1975 med samme bestyrelse som arbejdsgruppen. Samtidig knyttede sig en ung mand, Sten Cavour Nielsen, sig til foreningen som fotograf. Herefter så bestyrelsen således ud. Formand Leif Nielsen, Lillebygade 6 i Thorslunde, næstformand og kasserer Karl Johan Petersen, Lokesvej 22 i Ishøj,
Sekretær Ole Sten Jørgensen, Pile Møllevej 90. Bestyrelsesmedlem Astrid Christensen, Tranekilde Bygade 44. Og Harry Espensen, Ishøj Stationsvej 60. Lilly Larsen, Solvej nummer 10, Ishøj Strand. Og Poul Jamrat, Tranekilde Strandvej 26. Efter 1,5 år trådte Poul Jamrat tilbage, og nyvalg blev Svend Larsen, Ishøj Strandvej nummer 15. Som kontaktperson til biblioteket fik vi Anne Mette Schack. Efter 1 år havde foreningen omkring 100 medlemmer, i det stort set alle i Thorsund havde meldt sig ind. I marts 1976 udsendtes det første medlemsblad ved hjælp af kommunens trykkeri og en altid beredvillig Jørgen Kylebæk. Ved generalforsamlingen i 78 blev Hans Andersen valgt ind i bestyrelsen i stedet for Lilly Larsen. I forbindelse med kommunevalget i 78 blev jeg valgt ind i Ishøj Byråd og fik lidt mere føling med de muligheder, der var for at oprette et rigtigt lokalhistorisk arkiv. Jeg fik opsnuset, at en del af kælderen under den lærerbolig, som Carl Johan Petersen i øvrigt havde boet i, var ledig og reserveret med det samme lokale som midlertidig lokalhistorisk arkiv. Det var naturligvis langt fra tilfredsstillende, men gav os alligevel mulighed for at organisere det, vi havde indsamlet på en lidt bedre måde end i nogle papkasser hister her hos bestyrelsesmedlemmerne og under et skrivebord på biblioteket. Den 1. december 1978 åbnede arkivet på Ishøj Skole. Foreningen udvidede stadigvæk sit medlemstal og sine aktiviteter. Blandt andet indførte vi en ordning, som vi lidt ubeskedent kaldte for skoletjenesten. Den bestod i, at jeg som regel som formand efter invitation fra en skoleklasse kom ud i klassen i 1 eller 2 timer og fortalte alt, hvad vi vidste om kommunen og lidt til, og så samtidig havde vi en udmærket lysbilledserie, som blev vist i forbindelse med timerne. Næste punkt på programmet var en cykeltur til de steder, som børnene havde hørt om i klassen. Vi startede tidligt om morgenen og kørte først til Tranekilde, hvor man jo på en måde kan sige, at hele kommunens historie er startet. Derefter til dyreparken, hvor vi drak saftevand og spiste kage, sammen med det skotske højlandskvæg og valisergederne. Så gik turen til Ishøj Landsby, hvor kirken og den gamle skole stod for tur, og til sidst var der Torsbro Vandværk og Bensonsdal, og ikke mindst Torslund Kirke. Mange af børnene havde aldrig været i et kirketårn, men det var der altid mulighed for i Torslunden. Madpakken blev så fortæret hos os i Lille Bygade, hvor der var en herlig legeplads med svingtår over Lille Vejlåge og meget mere. Som regel kørte børnene selv hjem sammen med deres lærer, men det skete ikke sjældent, at en cykel eller et knæ var blevet skadet, og så måtte vi jo lige en tur til Ishøj igen. Jeg har ikke talt på, hvor mange af den slags ture jeg har kørt, men en 6-7 stykker hver sommer blev det meget nemt til. I mange år gik vi og ventede på et ret stort bogværk, som redaktør og lokalhistoriker Jens A. Petersen skulle forfatte. Bogen lod vente på sig blandt andet, fordi Jens A. også lavede en til Vallensbæk Kommune. Vores bog kom imidlertid aldrig på gaden. Jeg skal ikke kunne sige, om den kostede for meget, eller den kvalitetsmæssigt ikke levede op til forventningerne. Men faktisk er hele materialet stort set lavet færdigt. Der blev lavet prøvetryk, og der er læst korrektur over trykket, og bogen har ca. 150 sider med virkelig mange illustrationer. Jeg tror, den ligger i en kasse et eller andet sted, forhåbentlig her på arkivet, ellers burde den jo nok frem i lyset. I 1986 besluttede vi i familien at flytte til Stevns. Vi var i stand til at opnå en god pris for vores hus i Torslunden, som jo nok lå dejligt, men som ellers ikke var noget at prale af. Jeg må sige farvel til Lokalhistorisk Forening, og har været meget glad for her i aften at få lov til at sige en slags goddag igen. Jeg er imponeret over den fremgang og de resultater, der er nået siden 86. Det var jo netop det, som vi gik og drømte om i 70'erne. Tak. Skal vi sidde der? Ja, det var så Leif Nielsen, der underholdt os på glimrende vis. Jeg kender dig faktisk ikke så meget, men jeg kender dig lidt bedre i aften. Rygterne havde sagt, at du er et storslået taler, og det er du i hvert fald. Du kan lave enhver en lille historie til en vældig god historie.
Så vi halvt efter, så godt vi kan på lidt andre måder måske. Men vi er meget glade for, at du er kommet i aften. Og nu siger jeg, ligesom jeg har sagt i andre aftener, de sidste 3 år været heroppe. Hvem får vi nu til at holde talen næste år? Og det har vi opfordret til hver år, altså. Og vi har først fået ideen i en måneds tid efter, for der er ikke nogen, der er kommet med nogle forslag. Men det kunne være, at nogen havde et forslag nu, eller nogen havde lyst til at stå heroppe næste år og underholde en simpel tid. Nej, kan du høre noget? Nej, det kommer der. Nå, men vi har et par ting til dig i hvert fald. Ja, vi synes jo, at, eller vi vidste jo, at du ville gøre det rigtig, rigtig godt i aften. Og vi ved, du har en sød kone, og så synes vi, du skulle have sådan en lille smule med hjem, så I kan få en god middag sammen med ungerne. Mange tak skal du have. Tak fordi du ville komme. Ja, du kan godt blive stående. Tak, det er godt. Ja. Hvad siger Svend? Jeg siger, der er nu gode de der med også. Ja. Så kunne vi jo dele sådan en her. Det er flot. Tak skal du have. Tak. Tak skal du have. Det må vi glæde os over mange gange, og det vil vi også gøre denne gang. Tak skal du have. Ja, og så har vi så lavet nu, vi synes selv, helt specielt til dig. Det er så ledes af en herre, der hed Rasmus Olsen, har boet op i, eller boet op i det meget mærkelige sted, som var hverken Torsten og Lise eller sådan. Men Rasmus Olsens farbror, Anders Olsen, som senere blev skolelærer nede i Sønderjylland, han havde jo skrevet en længere beretning om sin barndom og ungdom i Torslund. Og det her altså nedskrevet, og det har altså ligget i gemmerne i 110 år. Der var åbenbart ikke nogen familie, der havde lyst til at skrive om det der. Det var meget hyggeligt skrevet, for manden har blevet skolelærer, og det var meget fint med bogstavering. Men min kone og jeg, vi gik i gang med det job der. Og der er 90 sider her. Og så for altså, at det skulle være så fejlfrit som muligt, så forestiller jeg, at den idé er godt til Ramløs. Han har ikke så meget at lave for øjeblikket. Han er gået på pension. Og vi troede selv, at det var fejlfrit, den bog her. Men det kom altså hjem, at der var 30 rettelser. Men det er også 90 sider, det er kun 1/3 side. Så den får du så her. Og så har vi lige skrevet lidt foran her, det har Inge forfattet, og så har vi besluttet at skrive vores navn her sammen med Hans Andersen, vores gamle formand, og så kan du få lov at skrive også. Jo, tak. Tak for det. Der er det, jeg har fortalt. Der er ikke Ramløs CD. Det... Der kan jeg rette dem komme fra alt det. Det går jo. Ja, tak skal du have, Viggo. Tak for det. Jeg tager den anden med lige igen her. Ja, så i store hele, så er arrangementet slut. Det vil sige, det håber jeg ikke, det er de næste par timers tid. Men der sker ikke mere her i aften. Højre, ja. Men jeg vil foreslå, at vi går på arkivet og ser. Det kan vi altid finde ud af at se de gamle billeder, eller bare snakke sammen. Jeg opdager, det er... Det er nok derfor, at vores forening den går så godt. Det, jeg tror sgu ikke, det er fordi, det er lokalhistorie, vi snakker, eller ser de gamle billeder. Nej, vi træffer nogle gamle skolekammerater. Det opdager jeg så her i aften, hvor jeg har nogle gamle skolekammerater. Og det er næsten ligegyldigt med alderen. Nu er der ikke mange på 10 år her i aften, men sådan voksne mennesker på måske 30 år, og så op til, nu ved jeg sørge mig ikke... Men vi har i hvert fald nogen på cirka 80 år. Så det er lidt i alle aldre, vi er her. Og det tror jeg nok, det er kendetegn af vores forening, at vi er i mange aldre, om vi kan lide at snakke sammen. Der er altså nogen, der kan lide at snakke mere sammen end andre. Ikke Svend? Nå, jeg vil ikke trække det mere. Jeg vil bare sige tak for i aften og blive herinde i et par timers tid. Og køb nogle af de dejlige øl, vi har herovre.